Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag skal jeg lave en infovideo. Det er noget nyt, jeg har tænkt mig at køre på min kanal. Det er noget, ja, det er en serie, vil jeg sige, der kommer til at køre. Det er noget, jeg kalder, hvad skal jeg gøre? Det skriver noget, jeg skal gøre nede i comment, og så skal jeg så gøre det. Så vælger jeg et af tingene, så skal jeg så gøre det. Ja, det var faktisk bare det. Meget kort video. Men så har jeg også lige noget andet, jeg gerne vil sige. Hvis jeg har fået ikke kamera, jeg har fået ny telefon. Altså, den er bedre end den, jeg havde sidst. Jeg ved ikke, om det er ny grafik, eller om det var det samme lortegrafik, som der var sidst. Ej, men ja. Så I må meget gerne skrive en hvad skal jeg gøre-agtigt ting til, at jeg skal gøre ned i comments. Så måske kommer den nu i dag, hvis der kommer en god en, jeg kan bruge, eller noget. Eller ikke en god en, jeg kan bruge det hele, men hvis der kommer en god en, jeg tænker, den der laver jeg bare, så. Ja. Sådan. Men ja, det var faktisk bare alt det. Men yep. Så ses vi. Hej.